Hej, det er Ditte Young, og jeg står på Holmegården i Lynge igen i dag, og nu er det anden gang, jeg ser kong Asante her. I dag så har vi fokus på, at han er krybebider, og han er bange for at blive læsset i trailer. Hans problem er faktisk, at bagbommen, han bakker, når bagbommen går ned. Det er sådan en klassiker. Så jeg tænker, at det kunne være interessant at høre hans historie, hvad det er, der er sket, og hvorfor at han er så nervøs, og prøv at se, om vi kan få løst det for ham, ikke? Ved du det, Santi? Og jeg telepaterer, mens jeg gør det her. Ja, det vil jeg gerne, men jeg vil også gerne snart på tur, og jeg vil gerne have mit foder. Repeterer han igen. Det er han meget optaget af i dag. Ikke, Basse? Jeg er ikke en Basse, jeg er en konge. Ja, alright. Ja, Santi, jeg spørger dig nu, om han vil fortælle, hvad det er, der sker, når han bliver læst en trailer. Og han kobler traileren med en kasse, og så mærker jeg totalt klaustrofobi nu. Hos ham. Han er bange for at blive frihedsberøvet, og jeg mærker, at pulsen stiger, når han kommer op. Og jeg mærker nervøsiteten for at falde. Og nu mærker jeg det samme tryk, som når der er lufthuller ombord på et fly. Altså, at når man sidder og kender i det, at man flyver, og så lige pludselig så falder man. Og det er jo ikke så langt, man falder. Og der mærker jeg nervøsiteten på hans højre forben dengang. At han var bange for, at han ikke kunne stå fast. Og jeg spørger, stod du eller lå du? Jeg stod op, siger han. Og jeg mærker nervositeten sådan her. Som panikangst. Ikke? Han er blevet transporteret fra Danmark til Canada i et salg. Og hvad siger du, Santi? Jeg spørger ham, om han forstod, at han skulle sælges. Han sagde, jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg skulle væk fra de andre. Det gjorde mig ked af det, at jeg skulle væk fra de andre. Der var andre heste med mig. Han var ikke den eneste hest ombord på det fly der. Han viser mig sådan en, der står cargo last, er det vel? Jeg ser ham ikke i en container. Jeg aner ikke, hvordan man transporterer heste. Jeg ser ham ikke i en container. Jeg ser ham frit, men stående i en boks. Altså. Ja, jeg ved godt, hvordan de ser ud, de der fly. Eller kasser. På den måde, I transporterer. Det er sådan stald-agtigt, men de så står selvfølgelig bare frisk på en anden måde. Ja. Og han siger, at han var bange, og at han var nervøs, og han fortæller igen, at han brød sig ikke om, at jeg skulle væk fra mine venner og dem, jeg kender. Jeg var ikke lige så egoistisk i min adfærd dengang, som jeg er i dag. Altså, han havde mindre selvtillid, men dengang fra at være en konge, som han er i dag, så var meget mere prinset i mit sind. Også sensibel, også i sit apparat, altså bevægeapparat og i kroppen. Og jeg mærker de der lufthuller igen. Og jeg spørger ham, er det egentlig det, du er bange for, og det ikke er klaustrofobien i det? Og han siger, ja, det er at falde. Og det er vel ikke anderledes end mange andre, der har flyskræk, tænker jeg. Altså nervøsiteten for at falde ned. Og det ville være meget uværdigt for mig, hvis jeg væltede. Og jeg fortæller ham nu, at traileren jo ikke er en flyvemaskine. Og at han ikke mister balancen på den samme måde. Og jeg spørger ham, om han godt forstår, at traileren og en flyvemaskine ikke er det samme. Og han siger, ja, nu er jeg jo ikke dum. Men jeg har bare koblet det sådan, Ditte, og det må du ikke grine af. Og jeg vil godt have, at du tager mig alvorligt i det, fordi at jeg var hunderad for det. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor vi skal transporteres. Jeg synes, det er totalt unaturligt, siger han. Og siger, jamen, det er det jo i og for sig også, Asante. Og det forstår jeg godt. Og lægger lige min hånd op på din pande. Og jeg forstår dig godt. Og han siger tak, fordi jeg forstår ham. Og jeg siger til ham, at jeg forstår det, om var forfærdeligt. Og han siger, at jeg kan ikke forstå, hvorfor I mennesker skal gøre noget, der er unaturligt for at bruge os på den måde. For jeg følte mig som, hvad kalder man det, produktionsgenstand, eller hvordan skal jeg forklare det? Og nu viser han mig det som sådan lagerarbejde, men han viser mig det som en stor stald over i Canada, hvor heste står ved side om side og venter på at blive reddet for så at blive sat tilbage igen. Og nu kommer han ind på det med krybebidning. Og jeg tror, jeg har været inde på det før, Emily, men er det der, jeg keder mig og bliver nervøs for, hvad der skal ske med mig og min skæbne? Ja, og så begynder han på det der.
Hvad siger du ellers? Ja, nu er jeg her jo nu. Ja, det er rigtigt. Nu er vi her jo nu. Altså, nu er vi jo sammen nu. Ja. Og vil du love mig, spørger han om, at du ikke fjerner mig? Altså, som I skiller dig af med mig. Det er faktisk det, han siger. Ja, du bliver. Ja. Tak, siger han. Alright, ved du, jeg fortæller lige videre, hvad han tænker om det, og så slukker jeg lige den her, og håber stadigvæk, I synes, det er sjovt at følge med og høre de historier, der ligger til grund for hestenes adfærd. Vi ses. Hej. Hej, det er Didi Young fra Holmegården i Lynge i dag, hvor jeg er oppe at besøge Asanti, som jeg har set før. Og Asantis problem er, at han er nervøs for trailerlæsning, som mange andre heste er. Og jeg har jo fortalt hans historie, og nu har jeg bedt Emily og hendes mor om hele tiden at sørge for, at der er kontakt med bagparten, når det er, at vi læser ham. Og det betyder også, Emily, at du må ikke læse ham før, at der er en hånd, eller der er kontakt med bagparten. Og det, der han normalt gør i sin adfærd, er, at han vil bakke ud med det samme. Og det, vi tester nu, er, jamen, hvis han har kontakt med en flad hånd på bagparten, læser ham, er det så mere tåleligt, så vil bagbom ikke komme bag på ham. Og så prøver vi at se, om det bliver bedre. Hvor er gulerødderne? Er de derinde? Prøv at give Emil af. Prøv at se for det. Det havde jeg jo lovet ham. Se, skat! Du har bare klaret det så flot, Asanti, du har. Jeg er så stolt af dig. Og du tager det roligt. Og du går lige et skridt frem. Og du går et skridt frem. Det er så flot. Den start. Han har aldrig været så langt oppe i traileren før, den start. Emily, kan du mærke en forskel på den trailerlæsning i dag, i forhold til hvad der har været? Ja, han trækker ikke hovedet op, hvis jeg prøver at presse ham. Han forbliver rolig på en helt anden måde. Ja, så han er ikke lige så stresset. Nej. Og han kommer også ret langt op i forhold til... Ja, han kommer langt op i forhold til, hvad vi plejer at kunne med ham. Ja, så den start. Så det fortsætter vi bare med i den her omkodning. Alright. Super. Jamen, håber I synes, det var sjovt at følge med, når vi omkoder chok-traumeheste her. Hej!